der pirkes i skovbunden, høstes på markerne og tjekkes i staldene, når kyllingerne fra Danpo vokser op på danske gårde. Fra ægget klækkes til kyllingerne vokser sig store og køres ind på slagteriet, har vi fokus på dyrevelfærd. For sundhed, natur og nærvær til vores forbrugere, til vores kyllinger og til hinanden er afgørende for, at vi sammen kan gøre en forskel. Derfor værdsætter vi det gode samarbejde med dygtige kolleger, når vi på slagterierne pakker og sender friskslagtet kyllingekød ud i supermarkedet og til forbrugere i hele verden. Ikke kun i Danmark sætter man pris på langsomt voksende, antibiotikafrie kyllinger, bedre kød og dyrevelfærd. Vores styrke er det danske marked, hvor forbrugerne vælger vores danske velfærdskyllinger. Langsomt voksende kyllinger opdrættet antibiotikafrit på danske gårde. Smagen af bedre dyrevelfærd. Velfærdskyllinger til takeaway-produkter til foodservice. Vi har siden 2014 støttet julemærkehjemmene i deres arbejde med børn, som har udfordringer med vægten, mobning og lavt selvværd. Alt det kan vi kun, fordi vi har fantastiske landmænd og kolleger. Det er vi stolte af, og en rejse, du kan blive en del af. Fra slagteri til kontor har vi en helt særlig holdånd. For vi er holdspillere. Med åbenhed og handlekraft sætter vi mad på bordet i hele verden. Vi er Danpo.